Hvor starter din historie? Vil du spille musik hver dag, så tag musiklinjen. Udtryk dine følelser på scenen. Og brug teater og musical til at slå dig løs. Få dine tanker ned på papir og skabe en historie. Skab dit eget univers med dine egne regler. Fordyb dig i kreativiteten. På kunst og design. Væk dine tegninger til live. Og få det op på det store lærred. Et år her er et år med kreativitet. Askov Efterskole. Alle historier starter et sted.